Integrationshuset Kringlebakken er en NGO og en forening, der ligger i Københavns Kommunes nordvestkvarter i en nedlagt bagerbutik. Nøgleordene i Kringlebakkens indsats, det er, at vi er et springbræt til samfundet for kvinder og børn fra hele verden. Vi arbejder med tidlig indsats, vi arbejder med helhedsorienteret indsats, og vi arbejder med tidlig forebyggelse og empowerment. Vi arbejder med hele familien, for at styrke hele familien, for børnene er små, og det kalder vi Kringlebakke-modellen. Kringlebakken er et springbræt til samfundet og til støttende fællesskaber. Vi arbejder for at få udsatte og marginaliserede kvinder ind i samfundet, og også deres børn. Vi møder hver dag stærke og powerfulde kvinder, der kæmper for at blive en del af vores samfund, lære sproget, forstå kulturen og komme i job og uddannelse. De er så motiverede, så de kommer, også selvom de har små børn og på barsel, så kommer de hos os med deres spædbørn på armen, fordi de så gerne vil være en del af samfundet. Der er mange barrierer i det danske samfund, og det er ikke så nemt at komme ind på det danske arbejdsmarked. Der er både barrierer hos kvinderne selv, men der er også barrierer i vores samfundsstruktur og i vores lovgivning. De her kvinder, de har skulle starte helt forfra i et nyt land, hvor de ikke har deres familie og netværk, og blive mødre i et land, der er så anderledes end det, hvor de selv kommer fra. I Kringlebakken arbejder vi 360 grader rundt om den enkelte kvinde. Det gør vi både i hendes rolle som mor, hendes rolle som kvinde og hendes rolle som samfundsborger. Blandt andet har vi danskundervisning for kvinder, hvor de kan tage deres babyer med. Vi har rådgivning, vi har netværksskabende aktiviteter, og så har vi en jobindsats, der får kvinder i job og uddannelse. Vi har også oplæg om kvinders rettigheder, om demokratiske rettigheder, og også meget fokus på det med at være mor i Danmark. En vigtig del af husets DNA er også, at vi arbejder med brugerdeltagelse og brugerfrivillighed. Det gør vi blandt andet i vores fredagscaféer, som kvinderne styrer, og hvor det er dem, hvor deres ressourcer kommer i spil. Jeg kom her for at lære dansk og møde kvinder fra forskellige kulturer, og dette sted er jeg blevet som mit andet hjem. I'm from Pakistan. Well, thank you very much for allowing me the opportunity to share my experience in Kringlebakken. For me, Kringlebakken is just like a family who have always been providing a welcoming environment. It has served as a bridgestone in their integration process. Many of them have started the job. Also allowing me the opening the doors for the employment opportunities. Yeah. Det betyder rigtig meget for os i Integrationshuset Kringlebakken at modtage Finn Nørgaard Foreningens arbejdslegat. Vi ser det som en ære og en stor anerkendelse af det mangeårige integrationsarbejde, vi laver i huset, og også en stor anerkendelse af de medarbejdere og frivillige, der hver dag løfter en rigtig vigtig opgave. Samtidig ser vi det som en anerkendelse af de kvinder og børn, der kommer i huset, som hver dag kæmper og arbejder for at blive en del af vores samfund. De bliver så stolte, når de hører, at vi har vundet den her pris.